For mere end 30 år siden kom jeg til Spanien tiltrukket af vinens passion og styrken i dette unikke land. I Castilla-La Mancha, verdens største vinområde, giver det tørre klima og de krævende jord autentiske vine direkte og fulde af karakter. Men det, der virkelig gør forskellen, er menneskene, vinavlere, vinmager og et hold, som lægger deres viden og passion i hver høst. Plomier skabes gennem en omhyggelig proces. Høst på det rette tidspunkt, langsomme macerationer og en balance mellem tradition og modernitet, der giver tilgængelige og udtryksfulde vine. Plomier Tempranillo Apasionado. Med intens kirsebrød farve, aroma af røde frugter og modne blommer med et strejf af krydderier. En blød og velafbalanceret rødvin. Plomier Viura Verdejo Aromatico. Lys og frisk med noter af hvide frugter, citrus og honning. En elegant hvidvin fuld af friskhed. Plomier Son Rosado. Med aroma af vilde jordbær og bær, ren balance og friskhed. Plomier, hvor tradition og modernitet skåler sammen.